Når jeg taler om at være levende, så handler det om at kunne blive overrasket af livet. Det vil sige, komme ud nogle steder, hvor jeg ikke helt har styr på, hvad det er, der foregår. Ikke helt er i kontrol. Ikke helt ved, hvad det er, der sker. Livet er for mig meget, meget kedeligere, når jeg ved alting. Når jeg ved, hvem jeg selv er, når jeg ved, hvem alle andre er, når jeg ved, hvad tingene omkring mig er, og hvordan de fungerer, så oplever jeg det så meget kedeligt. Jeg er ligesom fanget i mit eget sind og mine egne vurderinger og domme over alting. Og livet starter der, hvor jeg får givet slip på noget af det, og tillader mig selv at blive overrasket. Og det kan være ved at kigge på et træ og blive betaget af, at wow, okay, det er ikke bare et træ, det er faktisk en helt unik eksistens med alle mulige nuancer, alle mulige detaljer, som man kan bruge timesvis på at se på og studere og observere alt det liv, der er i det og omkring det. Og så erkende, at jamen, alting er jo sådan. Alting er i fuld gang og med en enorm kompleksitet, som jeg ikke har nogen chance for at forstå og erkende. Og for mig kan det være meget betagende. Og det samme gælder med andre mennesker. Så at sige, okay, alt det der, jeg tror om andre mennesker, alt det der, jeg kan falde ind i, hvor jeg synes, at nogen er nogle idioter, eller dømmer dem for et eller andet, de gør. Hvad sker der, hvis jeg går ind og faktisk undersøger det og siger, okay, hvad er det her for et menneske? Hvad er det, der får dem til at være, som de er? Kan jeg blive nysgerrig på det? Kan jeg gå ind og møde dem i det? Hvad sker der så? Og det, der ofte sker, er, at jeg bliver overrasket. Og jeg føler mig nærmere dem. Jeg kommer tættere på. Og jeg har en oplevelse af kontakt, som jeg ikke har, hvis jeg har styr på det hele, hvis jeg ved, hvem de er på forhånd. Så der er et eller andet ved at træde ind i det her åbne felt, hvor vi ikke ved sammen, som virkelig, virkelig føles levende for mig, og som er noget, jeg har savnet meget i mit liv, uden at vide det. Men jeg har levet en stor del af mit liv, uden at virkelig komme i kontakt med de her oplevelser af at være levende sammen med andre. Jeg har fundet det i naturen og i forskellige praksiser med mig selv, men det er først efter, jeg begyndte at arbejde meget med circling, at jeg virkelig fandt det med andre mennesker. Så der er noget meget, meget vigtigt for mig i det her med, hvordan kan vi åbne os selv op for at leve mere. Og et godt startpunkt er at ofte at dele lidt mere af mig selv. Vise lidt mere af mig selv frem. Fordi det er det, der åbner andre op for at vil vise lidt mere frem af sig selv. Hvis jeg er aflukket, og det er jeg ofte, og med en tendens til at lade som om, jeg er perfekt, og jeg har styr på alting, og jeg kan klare alting selv, og så ved jeg, jamen, så er det også det, jeg bliver mødt af i andre mennesker. Altså det er det, jeg projekterer ud af, så det er også det, de møder mig i, at nå, okay, så prøver jeg også at være perfekt, og så får vi sådan en lidt underlig kantet situation, som der egentlig ikke er nogen af os, der ønsker, men det er svært at slippe ud af. Og det er først i det øjeblik, jeg eller en anden ligesom kan slippe på noget af det og sige, at jeg har det faktisk egentlig sådan her, eller jeg synes, det er svært at være sammen med dig nu, fordi det hele er så kantet, og jeg har egentlig bare lyst til at slappe af, eller øh,
eller jeg er faktisk ked af det, og jeg har det svært ved at dele det med dig nu, fordi ja, jeg ved ikke engang, hvorfor det er svært, men det er svært. Når nogen siger sådan noget, jamen, så åbner det pludselig op for, og nu kan vi være her lidt mere sammen. Det er i hvert fald sådan, jeg oplever det, at der bliver skabt et rum for, hvad jeg i mangel af bedre ord vil kalde mere dybde i relationen. Og det er noget, jeg ønsker mere af i mit eget liv, og det er noget, jeg oplever, at de fleste mennesker savner i deres liv.